nok 11.30 derovre, jo. Ja, tænker han her, så han møder sig lige på tiden før, det gør de fleste, det er sådan. Ja, ja, der var også tiden før. Hvad er det med den nu, det er? Ja, den passer med, så det er ikke noget. Gældes, når min tid til at måtte falde kasse, sådan noget. Det er Thank you.
Men da det er en havn ude, så skal man have lige at finde det. Og der er det sådan et der er nu kun lige der er en, der get out. Thank you.
Okay.